Vi har lagt de 2 moduler, der hedder Enagrammet C og D på Cypern i november. Og vi har lagt det på Cypern som en samlet pakke, fordi vi har mange års erfaring for, at det giver en helt fantastisk indlæringssituation. Når man rejser væk, man rejser ned og får noget sol og noget varme og noget frisk luft i november, som er dejligt for skandinaver. Og kan være i et miljø, hvor det eneste, man skal tænke på, det er indlæring, det er at fordybe sig, det er at lære mere om sig selv, at lære mere om de andre typer. Så det er grunden til, at vi har lagt det her på Cypern. Det vi går ind i på modul C, det handler om udviklingsniveauer. Det handler om, hvordan du kan bevæge dig op i dine udviklingsniveauer. For hver type er der forskellige udviklingsniveauer. Bliv opmærksom på, hvilket niveau er du på, hvordan kan du udvikle dig endnu mere. Vi går ind på modul C, eller på modul D, går vi ind og snakker om, hvordan du kan blive endnu bedre til at genkende mennesker af de forskellige typer, så du kan bruge det i hverdagen. Du kan begynde at blive enagramspecialist, så du kan begynde at støtte andre til at finde deres type gennem at lave interviews. Men også, hvordan du kan se nogle ting på kropssprog osv. Så der kommer vi sådan virkelig i dybden med tingene. Velkommen på Cypern.